episode 2 af Three Lives World. Så er vi tilbage igen. For i går gik det lidt crazy. Der var hele 2 monsterspawner. Det var ikke lige noget vi forventede. Er det en zombie jeg kan høre? Det håber jeg ikke. Nå, lad os bare lige få noget mad her. Okay. Og I husker i sidste episode, så sagde jeg tror vi så et pillager outpost der hernede af. Nej, hvad? Var det mig? Nå nej, det er bare mig. Det er bare mig. Men måske skal vi faktisk snart til at rykke os til et andet sted. På grund af, det begynder at være lidt kedeligt at være her. Jeg tror vi skal i gang med at få bygget vores hus. Er det et mushroom biome derovre? Nå, nej. Jeg tror det var. Så. Lad os komme derover og få fældet lidt træ, så vi kan komme i gang med at få bygget vores base. Okay. Hvor? Ej, seriøst, jeg havde vi crafting table på mig hele tiden. Der, og så skal jeg bare lige have lavet 1 stenøkse og 2 træøkser. Det er lige det vi har. Okay, lad os bare lige komme derover. Okay, så nu får I lige et timelapse med mig, der står for farmet med træ. Okay, så det ser ud til, at det er ved at blive nat her. For når monster begynder at jagte mig. Så lad os bare lige konspirere for såret, og så går vi i gang med at farme lidt mere træ. Så kan timelapsen fortsætte. Okay, lad os bare lige... blomster. På mig et lidt el. Ved du, I har altid tortureret mig. Shit. Det er ikke så godt lige det her. Au. Lad os lige få såret. Please. Forkert hus. Der er landet heroppe, det. Are you kidding me? Are you serious right now? Er du seriøs? Ikke nogen ting. Ja, vi fortsætter bare timelapsen igen. Her igen. Okay, så er vi tilbage. Jeg tror også, vi har fået nok træ nu. Over 2 stacks træ. Næsten 2 stacks træ. Jeg tror altså lige er nok til at få bygget et godt hus. Okay, så lad os lige komme tilbage her til vores elskede village. Jeg tænker lige der på bakken, kan I se. Der tænker jeg, at mit hus skal være. Lige deroppe. Okay, lad os bare lige få hoppet derhen. Ja. Hvis I ikke allerede havde gjort det, så hop lige derned og tryk like og subscribe. Det vil virkelig gøre meget glad. Og lad os bare lige komme tilbage til videoen. Okay. Ja. Altså, det underlige er at være en ny YouTuber, det er, at man ikke helt ved, hvad man skal sige. Man bliver lidt nervøs. Nu skal vi ikke til at gå ind i alt det der.
af jer, der skal se mig bygge. Okay, lad os bare lige komme herop, hvis... Så kan vi så komme op. Okay. Så er vi oppe. Det er lidt stejlt op, ja, men vi skal have vores hus, men... Så tænker jeg, vi skal have en altan lige her. Lige her, tænker jeg, vi skal bruge. Sådan en altan her ud til. Hvad er der overhovedet bag os? Der er også hus her. Det der, det er fedt. Det skal vi have noget at gøre med. Okay, lad os lige få lidt træ. Mit spil lagger en lille smule. Der. Der står her B. Så tænker jeg lige her. Nej, kom over. Så kommer jeg til at miste, hvor vi skulle have bygget. Lige her. Nam. Her. Så går den ud af her. Og her. Og vi er lige nødt til at mine ned. Okay, I får bare et lille timelap af mig, der får bygget mit hus her. Tilbage på timelapse. Det ser ud til, at solen er ved at gå ned. Det tror jeg, det betyder, at det er slutningen af det her afsnit. Og vi ses i næste episode. Hej!